Nu har vi igen vores børnehistorie, og nu kommer fortsættelsen. Gud skaber mennesket. Har du nogensinde forberedt en dejlig overraskelse til din mor? Måske til hendes fødselsdag? Det har du ganske sikkert. Måske har du købt noget til hende i en butik eller levet det selv. Måske en kage eller noget konfekt, et maleri eller et sygtøj. Hvad det end har været, så ved jeg, at du knap har kunnet vente til dagen kom, hvor du kunne give hende det. Hvor var du forventningsfuld, når øjeblikket nærmede sig? Der må have været noget af denne spændte forventning i Guds hjerte på skabelsens sjette dag, for denne dag skulle også være en fødselsdag, og det vidste han. Hele denne uge havde han gjort gaven færdig. Og hvilken gave! En hel verden! En dejlig, dejlig verden! En verden fuld af skatte, guld, sølv og ædelstene. En verden fuld af føde, nødder og frugt og korn og rent funklende vand. En verden fuld af skønhed, træer og bregner og blomster. En verden fuld af herlige, levende skabninger. Fugle, fisk og dyr af alle slags dyr, man kunne studere, lege og læge af. Hvilken vidunderlig gave. Ja, og hele tiden, mens Gud forberedte denne gave, tænkte han på denne nogen og sagde til sig selv. Jeg håber, han vil blive glad for den. Jeg håber, den vil gøre ham lykkelig. Jeg håber, han vil lægge mærke til alt det, jeg har gjort for at glæde ham, og at han til gengæld vil elske mig. Da alt var færdigt, og Gud havde gjort alt, hvad han kunne finde på for at gøre verden til et paradis, sagde han. Lad os gøre mennesker i vort billede, så de ligner os, til at herske over havets fisk og himlens fugle, kvæget og alle vildt levende dyr på jorden og alt kryb, der kryber på jorden. Og Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det, som mand og kvinde skabte han dem. I sit billede? Som Gud? Hvor er det dog vidunderligt? Gud kunne have sagt, lad os skabe mennesket som en æbe. Men det gjorde han ikke. Han kunne have sagt, lad os skabe mennesket som en løve, bare større og stærkere. Men det gjorde han ikke. I stedet valgte han at skabe mennesket, så det lignede ham selv. Han kunne ikke have vist det en større ære eller vist det større kærlighed. Det dannede Gud Herren mennesket af ære jordens muld. Det Gud skabte dyrene og fuglene, talte han, og det skete. De kom springende frem af jorden ved lyden af hans stemme, men med mennesket var det anderledes. Gud dannede det. Med uendelig visdom, uendelig tålmodighed og uendelig ømhed formede han det ele hul, det milde ansigt og det stærke læme, og han indbyggede noget i det, som var mere forunderligt end fjernsyn, evnen til at se, noget, der var mere forunderligt end radio, evnen til at høre, noget, der var mere forunderligt end radar, evnen til at tænke og tale og huske. Men det bedste af det hele var, at Gud gjorde det muligt for mennesket at elske og lære og tilbede. Til sidst var værket fuldendt, og med uendeligt ømhed lagde Guds sidste hånd på sit mesterværk. Der på jorden, af hvilken det var blevet skabt, blev mennesket. Det allerførste menneske tavs og stille som en smuk statue og ventede på livets gave. Og Gud blæste livsånde i hans næsebør, så at mennesket blev et levende væsen. Hvor må Gud dog være kommet mennesket nær? Ganske, ganske nær. Guds mund rørte ved menneskets mund. Måske, hvem kan vide, det kyssede Gud ham. Måske var der også kærlighedstårer i Guds øjne, da han bøjede sig over denne vidunderlige skæbning, han havde dannet, så lige ham selv og så inderligt elsket. Pludselig, mens Gud hviskede til ham, og blidt og ømt og kærligt indblæste ham sit eget vidunderlige liv, vågnede Adam op og så ind i sin skabers ansigt.